Jeg befinder mig lige nu i Vietnam, nærmere betegnet byen Da Nang. Og det er altså her i Da Nang, at vi har valgt at åbne vores nye kontor. Vi kalder det her projekt for Pro-Nordics Asia. Hvis du bliver en del af Pro-Nordics Asia, så betyder det altså ikke, at du er tvunget til at sidde på vores kontor her i Vietnam. Det kan også være, at du kunne tænke dig at arbejde for andre steder. Det kunne fx være Thailand, det kunne være Filippinerne, et helt tredje sted i Asien. Vi ses i Asien!